Hej alle sammen, og velkommen til Ale Farm Brewings Ølklub. Det er blevet tid til den næste månedskasse. Februar måned er jo ved at være slut, og derfor så skal vi have en runde nye øl alle sammen. Jeg har tilladt mig at tage en øl selv. Det er en af dem, som vi skal smage på i denne her måneds ølkasse. Og det tror jeg lige, jeg starter med, så vi kommer i den rette stemning. Skål alle sammen. Den kan I godt glæde jer til. Jeg skal nok sige, hvad det er for en. Det allerførste, jeg har lyst til at sige, det er, se nu på de øl, som I har fået. Nu har jeg jo stillet dem op her. Prøv lige at se, hvad der er sket. Til dem af jer, der har været med i nogle måneder, så har I jo modtaget nogle øl førhen, som har set anderledes ud, end de her gør. Fordi det her, det er nemlig vores helt nye visuelle identitet. Yes! Simpelthen! 2023, nyt år, nye muligheder, nye idéer, og det gælder også for os. Det synes vi i hvert fald, at det skulle. Så derfor har vi opfrisket, ændret vores visuelle identitet så meget, så det har fået, synes vi selv, et mere strømlignet, et skarpere og et klarere udtryk. Og hvis vi nu lige tager den første øl, som jeg nok også lige skal fortælle om, og kigger på den her, så kan I se, det er den fineste fugl, der er afbildet her. Og den er afbildet inde i en rektangulær boks med runde hjørner. Og over denne boks, der figurerer for første gang nogensinde vores logo på forsiden. Det er jo meningen, at det her det er forsiden af øllen, ikke også? Så når den står på hylden i køleskabet, eller på en hylde nede i supermarkedet, eller der, hvor I ellers køber øl, så skal den jo stå med forsiden ud. Og når jeg så dermed siger, at logoet er på forsiden, så er det fordi, det er jo oppe i toppen. Så nu kan man for første gang i, ja altid, der kan man simpelthen se vores logo på forsiden af dåsen. Det kan virke som en lille ting, men for os er det en ret stor ting. Især fordi, at vi jo har haft det andet design, den anden designstil, det her med full bleed illustrationer, som det hedder, altså grafik, som går hele vejen rundt og ud på labelen. Det har vi jo haft altid. Stort set altid i hvert fald. Og for mig har det været en stor ting at have det design, det vi så er gået væk fra i en periode, fordi det var så anderledes. Man kan så sige, det var det jo ikke til sidst, fordi der var mange andre, der også fik designs, der mindede om vores. Og det er jo en glæde, at vi kan finde inspiration i hinanden, så det er der jo ikke noget galt i, men det har skabt grobund hos os for simpelthen så at sige, alright, så lad os prøve noget nyt. Og det er altså det nye design. Logo i toppen, illustration i midten, og også for første gang nogensinde, navnet på den givne øl på forsiden. Yes! Så der står altså her, Take Flight, som er den første øl i månedskassen, som jeg synes, vi skal smage. Jeg kommer til det. Take Flight, det står altså på forsiden. Og så står der også ølstilen. Det er der nu altid stået på vores øl, ikke også? Det har altid stået i bunden. Men navnet har ikke, det gør det nu. Jeg håber virkelig, at I synes, at det er lige så flot og indbydende, som vi synes, det er. Fordi det synes vi vitterligt, at det er. Det er et frisk pust, og det har en genkendelighed, ligesom det andet design oprindeligt også havde. Dengang vi var de eneste, der havde den form for design, eller stort set de eneste, der var det jo meget genkendeligt for hver eneste gang, man så sådan en dåse med det gamle design på, så tænkte man, det er Ale Farm. Det håber vi altså også, man gør nu, bare med det nye design, hvor de så alle sammen står så fint med artwork, som man nu kalder det, også illustrationer, i denne rektangulære boks. Jeg synes, det kan noget. Det synes jeg virkelig. Skål, søde venner. Nu skal I jo også have lov til at skåle med, så vi ikke fortaber os i min ivrighed over at fortælle om det nye design, hvor man i øvrigt kan læse om øllen på bagsiden. Og den første øl, som I kan læse om, og som I med fordel også kan smage på, det er altså den her øl, som jeg holder i hånden, Take Flight, som er en session IPA. Vi kommer til at lave lidt flere session IPA'er i år, fordi det synes vi er spændende at udforske, og vi kan faktisk se, at der er en efterspørgsel efter denne her ølstil Session IPA. Vi er nede i 5%, så det er jo ikke sådan en helt stærk basker. Vores typiske IPA er på 6%, og for tiden ofte lidt højere faktisk, selvom der i månedskassen er et eksempel på en, der er lidt lavere. Generelt set faktisk lidt højere end 6. Men det her det er altså en Session IPA,
på 5%. Og den hedder Take Flight. Og det er en, synes jeg, en utrolig lækker, lidt floral, lidt let, den er sådan forfriskende øl, som man med fordel kan drikke helt som den er. Man behøver ikke have noget til. Den er let, den er læskende, den er relativt floral, så der er ikke så meget restsødme i denne her øl, som der kan være i nogle af de andre. Til gengæld så er den sådan lidt mere forfriskende. Den kan være lidt lettere at drikke, så hvis man sidder og tænker, jeg kunne godt tænke mig noget, der ikke var så meget restsødme i, jamen så er Take Flight altså et rigtig godt bud af den årsag. Og så er den også et godt bud på en øl, man kan drikke mange af, fordi at der er 5% i. Så det vil sige, det er jo ikke så voldsomt. Take Flight. Den næste øl i rækken er simpelthen denne her, Into the West, som har, synes jeg, en af de flotteste illustrationer på sig i månedskassen, altså ud af de øl, der er i månedskassen. Jeg synes virkelig, det ser flot ud. Vi har arbejdet med lyset i denne her illustration rigtig meget, således at den sådan ligesom, den lyser sådan meget fra midten og ud. Jeg synes altså, det er delikat, det er jeg nødt til at sige. Jeg synes, det er meget flot. Vi er over i en West Coast. Vi skal simpelthen til vestkysten. Og hvad er det for en vestkyst, vi taler om? Jamen, det er jo den amerikanske vestkyst, ikke også? Så det er altså en øl, der er brygget i, eller efter de amerikanske vestkyst bryggetraditioner, så der er vi altså ude i en knap så gennemsigtig øl, som byder på fyretræsnåle, på grantræsnoter, på en anelse mere bitterhed end hvad kan man sige, ekvivalenten på østkysten jo gør, som I ved, amerikanske østkystøl, de er jo kendetegnet ved at være, de ligner jo den guleste æggeblomme alle sammen, mere eller mindre, og er sødelige i deres anstrøg og så videre. Denne her har også en vis sødme i sig, men den er altså ikke æggeblommefarvet. Den er mere ravgylden. Den er dog ikke helt gennemsigtig, fordi vi har tilføjet ru, så derfor så det giver noget haze, som man jo siger på almindelig dansk. Det giver noget tåge, som der er i denne her, så den har faktisk et let tåget, rødligt skær til sig. Og så er det altså bare en West Coast IPA. Og dem har vi ikke lavet så mange af, men vi føler, at tiden er inde til også at lave noget mere West Coast. Det er der også andre, der gør, så der er ikke noget nyt i det. Vi er ikke trendsetter i den forbindelse overhovedet, ikke? Vi føler bare, at vi også skal prøve at arbejde lidt med de her West Coast øl nu her i den kommende tid. Og der er Into the West, meget glimrende navngivet i den forbindelse jo, et eksempel på det. 6,4%, så jeg sagde, at vores IPA'er sidste år, sagde jeg ikke, men det er en reference til, har typisk været på de der 6%. Den her er så lidt højere, ikke også? 6,4%. Og så med en skøn mix af Saka, relativt ny humle for os, Eclipse og Comet, som er en glimrende West Coast humle, synes vi selv. Glæder til den. Den er sjov. Den næste øl i rækken er faktisk den første øl, som har det nye design. Men det er så ikke den første øl i smagerækken, men det er det faktisk. Det var den første øl, der kom ud med det. Waterways. Og der er måske nogle af jer, der genkender illustrationen på forsiden, som jo er af noget sådan vand. Det er jo sådan en illustrativ gengivelse af noget vand, hvor der så er en gradueringsmæssig forskel fra top og bund. Grunden til, at jeg siger det er, fordi vi har lavet den før. Vi har lavet den i... jeg kan altså ikke altid huske, hvornår vi har lavet øl, men jeg tror, vi lavede den i 2020. Sidste gang, tror jeg nok, og vi var faktisk rigtig glade for den. Havde glemt opskriften en lille smule, kan jeg godt indrømme. Men vi fandt den så her for ikke så længe siden og tænkte, den skal vi lave igen. Waterways er altså en ren 6'er. 6,0%. Og her er vi over i østkysten. Så her er vi over i de tågede, hazy, ikke blommegule øl. Og det er Waterways et eksempel på. Der er masser af restsødme. Den er faktisk relativt sød, Waterways. Og det er der mange, der godt kan lide inden for den her ølstil. Så det er sådan rigtig, jeg vil ikke sige tung, jeg vil sige fyldig IPA i forhold til, at den er på 6%. En rigtig hazy banger, som man ville skrive, hvis man lavede et opslag om det på Instagram. Waterways. Se, vi bliver lige i de her IPA'er lidt endnu. Vi skal dog over i en, der er tørhumlet to gange. Det er nemlig vores andet collab i år, der er tale om her.
Vi har lavet en samarbejdsøl her på bryggeriet sammen med vores venner fra et fransk bryggeri, som hedder Prism Brewing, altså Prisme bare på engelsk. Og der har vi altså udtænkt sammen og lavet en dobbelt tørhumlet IPA. Den er faktisk kun på 5,8%, så vi er lidt lavere, men det synes jeg slet ikke, man kan fornemme, fordi humlen er så kraftfuld, så smagfuld i denne her øl. Det her det er simpelthen en kop eksotiske solfrugter, det er en kop citrusglæde, det er en kop fersken, ananas, mango, passionsfrugt, punch. Det er min yndlings-IPA for tiden, det kan jeg lige så godt sige, som det er. 5,8%. Den hedder Tales of Light. Og i øvrigt, apropos det nye design, så kan I se, på denne her er det så ikke bare vores logo, der figurerer på forsiden. Nej, der er også en typisk samarbejdsgangetegn. Og så er der så deres logo på forsiden også, Prism Brewing. Så man kan både se os og Prism Brewing. Denne her er ægte østkystøl. Den er dobbelt tørrehumlet, så den er til alle jer, som elsker humlespark, ligesom jeg gør. Den bliver altså god. Så skal vi til den, jeg har i glasset. Nu tager jeg en tår mere, fordi jeg synes simpelthen, den smager så godt. Det er den, som jeg har her. Det er Deadwood. Vi skal tilbage til vestkysten. Det er rent amerikansk tema i den her månedskasse, kan I nok fornemme. Vi skal tilbage til vestkysten. Vi skal over i en ægte vestkyst double IPA. Sådan en, som jeg synes minder mig om Pliny the Elder eller andre gode øl, som jeg har fået. Dengang jeg boede og arbejdede i Californien. Det gjorde jeg jo i en længere periode. Og det var der, min interesse for denne her type øl for alvor blev skabt. Det kan vi tage en anden dag. Men jeg nød rigtig mange af denne her type øl. Og der er vi jo på vestkysten igen, som jeg siger. Så vi er ikke æggeblommegule. Vi er ravgyldne. Og vi er gennemsigtige sådan relativt. Ikke sådan helt, men næsten gennemsigtige. Og det skal den her stil jo egentlig være, hvis vi skal holde os til traditionerne. Og det er Deadwood. Det er en West Coast double IPA. Den er på 8% lige ud. Og den er simpelthen så let drikkelig, at jeg tror godt, at jeg kan love, at den er vi nødt til at lave igen. Jeg synes, det er den bedste øl, vi har lavet i år indtil videre. Jeg synes, den er vanvittigt vel eksekveret. Og det kan jeg sagtens selv sige, for jeg har ikke selv lavet den. Det er vores svenske kollega og brygger, Jerry, som har fået lov til at udtænke denne her øl. Det er faktisk den allerførste øl, som han har udtænkt, mens han har arbejdet her hos os. Og han er bare kun blevet bedre til at brygge øl, til at lave øl og til at konceptualisere øl. Det er en fornøjelse at følge folk, der udvikler sig i faget. Og nu har Jerry altså udviklet sig så meget, som til at han har konceptualiseret og brygget den her øl. Jeg synes altså, at den smager vanvittigt godt. Det må jeg virkelig sige. Jeg synes, det er en kæmpe stor fornøjelse. Så stor en fornøjelse er jeg nødt til at tage en tår mere. Det her det er altså Deadwood. Skål alle sammen. Den næste øl i rækken, der skal vi får fløjet meget i denne her månedskasse, så frem man kan forestille sig, at vi flyver frem og tilbage fra kyst til kyst. Nu skal vi flyve tilbage til østkysten i form af Desolate Dreams. Det er nemlig en østkystfortolkning, altså en New England-style double IPA her. Desolate Dreams. Igen kan man kigge på illustrationen på forsiden og sige, hov, den har jeg set før. Hvis man kender vores øl fra tidligere, selvfølgelig. Fordi vi har lavet Desolate Dreams før. Vi har lavet den 3-4 gange. Og vi har eksporteret meget af den, blandt andet til Sverige. Så det er ikke kun os her i Danmark, der har haft glæde af Desolate Dreams. Det har flere andre af vores nabolande, venner i vores naboland, også haft. Nu er det blevet tid igen til Desolate Dreams. Vi har simpelthen bare lavet den igen, fordi vi synes, den er så god. Og det er denne her også. 8% lige ud, som en typisk alefarm double IPA. Vi taler masser af Enigma, vi taler masser af Amarillo og så en lille bitte smule Asaka humle i tørhumlingen, strøet på toppen for at give det et overslag af citrus. Det er et rigtig nydeligt stykke øl. Det er sådan en her, jeg kan drikke rigtig mange af, fordi at jeg synes, det er så let at drikke. Masser af mundfylde, masser af restsødme. I kender det, I ved, vi kommer med det, og det har vi altså også gjort her.
Den sidste øl i rækken, der er jo 7 i alt i denne månedskasse, det er Virtues, som også har, synes jeg, et umådeligt fint og delikat islet. Illustrationen er en kronblade på en blomst, og det refererer lidt til, hvad betyder virtues? Det betyder dyder, det er gode handlinger, og det synes vi hænger meget godt sammen med sådan en blomst her. Fordi det er jo ligesom kremen af planten, det er jo blomsten og kronbladene, og de gode handlinger er jo kremen af, hvad det vil sige at være et godt menneske. Der skal man jo ikke bare tale om at være god og rar med andre, man skal også gøre det, man skal handle. Det er gode dyder. Og denne her øl er et udtryk for gode dyder. Ligesom med alle de andre, så kan I jo læse om øllen på bagsiden. Det, nogle af beskrivelserne indrømmer, at blankt er sådan mere eller mindre esoteriske, udsvævende, lidt drømmende i det. Og det er helt bevidst, så der står noget sådan generelt set om menneskelige kvaliteter på den her øl. Der står ikke så meget om selve øllen, men jeg kan jo så sige, det er at dobbeltipagerne i månedskassen her, der er det den mest juicy, det er den mest fugtede, og det er også den med mest restsødme i. Vi taler 8% ren, men der er lige lidt mere restsødme end i Desolate Dreams. I Virtues, så det er sådan en rigtig juicy, humlet øl på linje med noget af det bedste, som vi har lavet her i år. Så den her skal jeg altså glæde jer til rigtig meget. Virtues, den er god. Jeg håber virkelig, at I synes godt om det nye design. Jeg håber også, at I synes godt om udvalget. Jeg er meget stolt af at kunne præsentere 7 forskellige øl denne her måned, og så til med alle sammen med et helt nyt visuelt udtryk. Månedens tema, som sagt, det er den amerikanske østkyst og vestkyst, så der kan man flyve lidt frem og tilbage i smagningen af ølene her i månedskassen. Jeg håber, I vil nyde det lige så meget, som jeg gør. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I er med i Ølklubben. Jeg synes simpelthen, det er fantastisk, at vi har det her sammenhold med hinanden. Og jeg glæder mig til endnu mere godt øl i løbet af 2023. Skål, søde venner. Vi ses.